Ja, vi vil så gerne finde parameterfremstilling for et plan. Og for at gøre det, skal vi have et kendt punkt, som vi kalder P0, og to retningsvektorer, der går ud fra, at der ikke må være parallelle. Den ene kalder vi P, og den anden kalder vi for Q. Hvis vi ganger en konstant S på P, får vi en vektor, der hedder SP. Og hvis vi ganger en konstant på Q, får vi en, der hedder TQ. Hvis vi plusser dem med hinanden, så finder vi en ny vektor, der kan beskrives ved P0P. Altså er P0P lige med SP plus TQ. For at finde frem til det her punkt, der bruger vi så finder først stedvektoren, som går ud til vores nye punkt her. Det vil altså sige, at vores OP er lige med en stedvektor ud til P0 plus vores vektor P0P. Og i og med at vi ved, at P0P er lige med SP plus TQ, så kan vi altså skrive på den måde, at P0 plus SP plus TQ er lige med OP. Og det kan vi så få ind i vores parameterfremstilling, så den vil altså komme til at hedde x, y, z er lige med x0, y0, z0 plus s p1, p2, p3 plus t, q1, q2 og q3. Og nu har vi så fundet parameterfremstillingen for et plan.